Hej venner! Så blev det juli måned, og sikketiden den flyver. Du er sikkert rigtig spændt på, hvad månedens kort er blevet til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her selvfølgelig er en generel læsning. Og hvis du ønsker at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så tag lige kontakt til mig inde på YouTube eller på min Facebook-kanal, din klaverjant Vicky Sarot. Når det så er sagt, så er den her læsning, den er for vædder, sol, månen og ascendant. Hvad hedder det? Det første kort, jeg har trukket til dig, det beklager jeg rigtig meget, det er altså tre svær. Og tre svær handler om at være, føle sig svigtet, at føle sit hjerte bliver pierced, gennemboret i aller værste forstand. Så måske er... måske er du blevet dumpet. Måske står du i en situation, hvor du har fået at vide, at du er syg, eller altså i hvert fald noget, der kommer meget, meget overvældende og ikke specielt positivt. Vi har kvinden her, som har hendes hoved gemt nærmest bag hendes knæ, og hun er sådan pakket sig helt ind omkring hende. Så der er mange tanker, og der er rigtig mange frygtindgydende tanker i det her øjeblik. Vi har de mørke farver på kortet, og det er jo sådan, når vi har svær, så handler det om vores tanker og vores måde at kommunikere på. Så der er altså noget, der ikke er gået som forventet. Og jeg vil altså lige starte med at sige, at sådan kommer det altså ikke til at fortsætte hele juli måned. Bare rolig, bare fordi at du får et kort, som ikke, er super positivt, fordi du slutter faktisk af med tre stave, som handler om at vente på en ny begyndelse. Men når det så er sagt, så har du fået stavenes konge. Og jeg har det jo sådan, at for at få en stav, så er du nødt til at plante et frø, og for at frøet det kan vokse så stor og stærk som den her stav, som kongen står med, så er du nødt til at nære det med noget positivt og noget konstruktivt. Den her stav skal altså have noget næring og træk af, og den skal have noget væske til at opretholde sin homeostase, så den kan blive stor og stærk, ligesom den her kongen står med. Så du kommer altså til at, altså, den her situation kommer altså til at ændre dit mindset, og du kommer til at være mere fokuseret på, hvad er det, jeg vil, og hvordan kommer jeg derhen. Han har altså sat sit blik efter noget ude i horisonten, og han ved lige præcis, hvordan og hvornår han skal strække, slå til, eller sende sin hær i spil. Så du når du ligesom har kommet der oven på den her chokreaktion, så går kampgejsten ligesom i gang, så er du fandme fastsat, og nu skal der altså bare ske en forandring, og du er målsat, og du stoler på dig selv, og kongen han ligger ligesom planerne, hvis jeg kan få kortet op, hvor knægten han udfører dem. Så du lægger først en strategi, hvordan skal jeg gribe det her an, så jeg ikke havner i den her situation, eller så jeg kan bruge det konstruktivt, den her situation, fordi det er ikke til at holde ud at være i tre svær. Det er der ikke nogen mennesker, der kan holde ud i længere tid. Og jeg tror, at alle, der er forbi teenagefasen, som har haft en meget voldsom forelskelse, ved, hvor smerteligt det kan være, at det næsten kan gøre mere ondt, end at hamre sig ordentligt over fingrene eller sådan et eller andet. Og det er den følelse, som de tre svære kommer med. Men kongen, han er altså grounded, han er målsat, han ved, hvor han skal sætte sin tid og energi, og hvor han skal
fokuserer mod, og så har vi altså knægten, som vælger at udføre det. Så der kommer altså til at ske en chokreaktion, som gør, at du altså ligger i en ny plan, der bryder ud i, at du tager en 180 graders vending og handler konstruktivt, fordi stavenes knægt, der er der altså fuld fart frem. Du kan se, hvordan der nærmest er gløder under hovene på den her hest. Og han vil fandme bare frem i verden. Så du bliver altså virkelig mindsetet. Og det er stakkels den, der kommer i vejen for dig, fordi du kommer bare til at jorde dem lige hen over vejen, fordi du er målsat. Og du ved altså... Hvis du vil frem i verden, så skal det eberbame gå stærkt, fordi nu har du endelig motivationen til at komme fremad. Så der er ild i dine vener, og du ved altså, hvilken retning du skal. Vi har det røde klæde, han sidder på her, som handler igen om begær, og det handler om at være målsattet og virkelig, vide, hvor man skal sætte alle sine sejl ind, og du kommer altså til at sejre, og du er fuld af energi, og du stoler på dig selv i den her periode, så keep up the good mood, men vil jeg lige sige, du skal lige være opmærksom på en forræder. Er den her forræder dig selv? Er du helt ærlig over for dig selv, fordi 7 svær handler om at snyde. Er du med i en loge, hvor I spiller kort hver fredag aften, eller er det en arbejdskollega, eller handler det her om, at du er ved at snyde dig selv? For vi har den her tyv, han har de 5 svær op i favnen, og han kigger sig sådan tilbage, fordi han skal bare stikke af med de her svær. Og 7 handler også om at ikke at være ærlig. Så spørgsmålet er du ikke helt ærlig over for dig selv? Er der noget i den her konstellation, der gør, at du snyder lidt dig selv? At nu er du mindset, fordi at du skal bare videre, fordi det her, det er så uendelig hårdt at være i den her situation, eller handler det her om et menneske, som har svigtet dig? Det må du lige stille dig selv, det spørgsmål, fordi svær handler altså om at kommunikere. Det handler om og måden, vi ligesom overleverer budskaber på, men det handler også om vores tanker. Om vores tanker om os selv og vores tanker om andre. Så spørgsmålet er, om du har de rigtige intentioner for ligesom at få sat det her projekt i gang. Eller om det slet ikke har noget med det her projekt at gøre, men det i virkeligheden handler om den person, der er her. Det er forskelligt for jer alle sammen, fordi I alle sammen født på et forskelligt tidspunkt, på et forskelligt årstal. Uanset hvor I kommer fra. Det næste kort, du har fået, det er The World, og The World handler om at afslutte en cyklus. Så man kan sige, at den her svære periode, den kommer altså til at afslutte her i juli måned. Måske den er startet allerede tilbage i maj, juni måned, men den bliver altså afsluttet her i juli måned. Og når vi har verdenskortet, så bliver der altså også ligesom rusket op i nogle nye projekter. Så der kommer altså til at ske noget nyt, og apropos det her med, at der skal ske noget nyt, så slutter du altså af med 3 stave, som handler om at vente på det her nye eventyr, som kommer ind til dig. Og der kommer et nyt eventyr. Det er ikke et spørgsmål om, hvis. Det er et spørgsmål om, hvornår og hvor lang tid du ligesom skal vente. Fordi at
det her nye projekt, det får altså først ben at gå på, når du finder ud af, hvem det er, der snyder. Altså, hvem det er, der svigter. Er det dig selv, der ikke rigtig vil se tingene for hvad de er? Eller er det nogle andre, som går bag ryggen på dig? Men det skal du altså lige være opmærksom på. Tre stave handler om at vente på det her skib, der er ude i horisonten, og på alle de gode ting, som vælter ind over dig. Så står du i den situation, at du ikke har noget arbejde, så kommer der altså arbejde til dig. Hvis ikke det bliver i juli måned, så bliver det altså i starten af august måned. Står du i den situation, at du venter på en kærlighedspartner, så kommer vedkommende lige om lidt. Vi har fuglene heroppe på skyen, og fugle, har jeg altid sagt, er et symbol på de mennesker, som vi har tæt på os. De mennesker, som vi virkelig kan stole på og regne med. Så du har et stærkt netværk, som hjælper dig og guider dig i den her periode og den her lidt svære periode. Men husk nu, at du er altså, til trods for, at det er en svær periode, så er du altså målsat, og du er altså fuld af selvtillid. Kongen her, han tvivler overhovedet ikke på sig selv, og det gør knægten bestemt heller ikke. Altså, og han har altså fuld fart frem, så ved, at juli bliver altså også en måned med fuld knald på. Der kommer til at ske rigtig meget. Det næste kort, du har fået, det er expansion. Så der kommer altså til at ske en udvidelse. Vi har hesten her, der nærmest kommer ud fra solen af, eller i hvert fald et kæmpe lysskær. Så hold øje med budskaber fra universet, som lige pludselig dukker op i det blå. Det kan være fjer, der lige pludselig ud af ingenting dukker op. Det kan være et stort hjerte på himlen, eller det kan... Whatever. Hold øje med de her signaler. Husk at komme ud i naturen. Husk at komme ud og blive lidt grounded med naturen. Fordi du har altså godt af at få lidt frisk luft. Og man kan sige, at det her vejr, så skader det dig bestemt ikke at gå en lang tur. Ved, at du er smuk. Og at du også fortjener og give dig selv noget anerkendelse, når du nu står og kigger dig selv i spejlet. Hold kæft, hvor ser jeg godt ud i dag. Husk lige at sige det, fordi det er dødhamrende vigtigt. Og særligt, når det er sådan, at tingene går lidt op ad bakke. Vær lidt anerkendende over for dig selv, for du er fantastisk. Og når det så er sagt, så skal du selvfølgelig have en krystal på, hvor du ligesom kan hente de her energier henne i juli måned, og du har fået en røgkvarts. Fjern negativitet. Giv slip på indre og ydre negativitet. Det er sådan, den ser ud. Ja, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vædder. Jeg håber, at du får en helt igennem fantastisk juli måned. Smid mig en besked. Ring til mig, hvis det er sådan, du gerne vil have en privat læsning, så finder vi ud af det. Husk alle mine ydelser og priser, kan du se under tjenester på min Facebook-side, hvis du skulle være i tvivl om det. Og ellers så vil jeg gerne på forhånd tak for alle de fantastiske kommentarer, du kommer med. Jeg bliver så glad for hver eneste af dem, også selvom jeg ikke får svaret på dem alle sammen. Ved, at jeg tænker på dig, og jeg sender dig alt det bedste i juli måned. Vi ses i august. Hej!